Hej, jeg hedder Susie. Hej, jeg hedder Susie. Og jeg hedder Eva. Okay. Ja. Og vi er ikke sære. Nej, slet ikke. Vi har det bare sjovt over for andre. Vi tør have det sjovt. Nu. Ha. Lol. Jeg bliver overfaldet af hvad hedder madrasmonster. Og mig ovenpå. Okay. Nu vælter jeg sgu da. Hej. Jeg kan ikke lide dit webcam. Du kommer over i den anden side, når du er i den side. Nej, du er den side. Nej. Jeg begynder snart med tud. Nå. Au. Eva, hun er så underlig, fordi hun vil gerne i 7. Det vil jeg ikke. Altså bare for jeres orientering, så skal vi 6. nu og skal i 7. næste år. Ikke? Ja. Okay, men er der ikke 11 skoledage, der er tilbage til sommerferie? Jo, det er det. Så skal vi da sang 11 dage tilbage. Lev mens du gør det. Helst mens du tør det. 11 dage tilbage. Eller 11 skoledage tilbage. Nå. Og så er der lige hensedag og weekend og sådan lidt. Ja. Og det er... I alt 3 uger. Faktisk. Ja. Er ikke helt 3 uger. Nej. Cirka 2,5. Ja. Men ligger faktisk ikke specielt godt her. Men jeg sidder fint her. Okay, det her ser perverst ud. I er sådan bolledyr. En dag tilbage, lev mens du gør det helst. Jeg får den lort sagt. Hvordan er den? Kørebuden. Okay, nu skal jeg lige synge en sang, Eva. Kørebuden ned på teknisk mig, hvis du tror, jeg er lesbisk. Jeg er tilbage og drikker som en tak. Ryger masser af pind, snitter, slasker, tager din knaster. Tog ved pinepladser, klipper i en Opel Astra. Ligeglad om, synes jeg er meget så. I det mindste er til, jeg får øjet på. For byen har ikke meget tøj på. Pigerne siger, jeg er kældig. At fordi vi så lidt, og jeg kan ret røv og høren, de spørger mig. Klar mig, ikke lader mig vide, jeg slår fra mig. Eva, ja. Du har ødelagt mit hår nu, når jeg lige har prøvet at lave det. Så prøv lige at tage mit hår for helvede. Ja. Sådan ser det jo altid ud. Au, det gør det. Prøv lige at se det nu. Det ligner sgu da lort. Det ser det altid ud. Gør det? Nej, det stritter ikke altid sådan, ligesom det gør nu. Føj, det ligner lort. Hej. Thumbs up for this video. Okay, Eva, jeg tror vi har lavet nok video. Nå, så farvel. Farvel.